Så hvad siger kristendommen egentlig om det med at være rig? Kan man blive for rig til at komme i himlen, eller hvis man er fattig, er man så bare et moralsk bedre menneske? Hvornår er man tilstrækkeligt lidt selvoptaget til, at man kan blive frelst? Det er i hvert fald nogle af de spørgsmål, som jeg stod tilbage med, da jeg havde læst teksterne til første søndag efter Trinitatis. Det var den søndag, der var den 22. juni her i 2025. Hej, velkommen. Jeg hedder Simon, jeg er folkekirkepræst i Hovre og Grejsdal Kirker. Og den tekst, som var prædiketeksten søndag, fortælling om den rige mand og Lazarus, det er måske en af de mest provokerende historier, som Jesus han har fortalt. Og jeg gik og kæmpede med den sådan i løbet af ugen, op til at vi skulle læse den op i kirken. Samtidig så arbejder jeg også med min kones skatteoplysninger. Hun er norsk, og vi bor i Danmark, og så bliver det lidt kompliceret, for i Norge, så betaler man formueskat. Men først, hvis man har 1,7 millioner som en enkelt person, det havde hun så ikke. Det var godt, men vi skulle alligevel fortælle det til Danmark, at vi skulle have betalt, men alligevel ikke behøvede at betale skat i Norge, og frem og tilbage. Men spørgsmålet om det der med, hvornår er man rig nok til, at man så at sige bliver straffet for det, eller skal betale for det i det mindste, den fik mig lidt ind på sporet af søndagens tekst, fordi den tekst, den har en hård spænding mellem, hvornår du er for rig, hvornår du er fattig, og altså søndagens tekst fra Lukas evangeliet kapitel 16, den går sådan cirka i den her stil. Der var en rig mand, og Jesus giver ham ikke rigtig noget navn, så det er sådan en generisk type. Der er en rig mand, og han lever i luksus hver dag, han har fint tøj, purpur og så videre. Han lever som en fest, en lang fest, og uden for hans port, så ligger der en fattig mand, Lazarus, og han har det dårligt, han er fuld af sorg, han er fattig, han ønsker bare at spise resterne fra den rige mands bord, men han får ingenting, og hundene kommer og slikker hans sår. Det er en sølle historie. Og så sker der det, at begge to dør. Lazarus kommer til Abraham, det må man tro er en god ting, og den rige mand kommer til dødsriget, hvor han lider, og den rige mand råber til Abraham og siger, Abraham, kan du ikke hjælpe mig? Få Lazarus til at hjælpe mig. Men han får at vide, ven, du har haft alt det gode i dit liv, så nu får du det onde, og Lazarus han har haft det onde, så nu får han det gode. Rollerne er byttet om. Og det her, jeg synes, det bliver provokerende, fordi det lyder lidt som om Jesus siger, at rige mennesker, de er onde, eller i hvert fald så går rige mennesker fortabt, og de fattige mennesker, de er måske gode, de kommer i hvert fald i himlen. Og er det virkelig det, som kristendommen går ud på? Er det sådan, at er det moralsk forkert at have penge, for eksempel? Eller skal man have dårlig samvittighed over, at man har mere end nok til at tage på ferie flere gange om året? Er det nok, hvornår har man for mange penge, hvis man har råd til at gå på en restaurant en gang imellem? Og det er jo der, hvor jeg sidder med min kones skat. Hvornår har man penge? For mange penge? Og vi havde ikke 1,7 millioner kroner, desværre. Og det havde været lækkert. Så rige var vi ikke, at vi havde det i kontanter. Men er det det, Jesus mener? Kan du pludselig have så mange penge på din konto, at Gud ikke vil have noget med dig at gøre? Jesus giver ikke et tal, ligesom han ikke giver den rige mand et navn. Tværtimod. Faktisk så er der andre steder, hvor vi møder rige mennesker, som også har navne. Der er Abraham, der er Job, og de blev begge to kaldt retfærdige, og de var ustyrligt rige. Så det kan man godt i Bibelens univers, både være rig og retfærdig. Men Jesus siger bare, at det er lettere for en kamel at komme igennem et nåleøje, end det er for en rig at komme ind i Guds rige. Og så er det der, hvor den ligesom skifter. Fordi han tilføjer, det der er umuligt for Gud, nej, det der er umuligt for mennesker, det er muligt for Gud. Rige mennesker kan ikke få sig selv ind i himlen, men Gud kan få dem ind i himlen. Fattige mennesker kan nok egentlig heller ikke få sig selv ind i himlen, men det kan Gud. Men der er noget med det der med at være rig. Altså både de rige og de fattige, de kan godt blive frelst. Men måske har de rigere sværere ved at se, at de har brug for hjælp, at de har brug for frelse, fordi de er så vant til at kunne selv, være nok selv og klare sig selv. Og Jesus forklarer det. Han fortæller om det der med at samle skatte på jorden, hvor han siger, at det er farligt
at få en skat, der binder ens hjerte her på jorden, hvor møl og rust fortærer, og hvor tyve bryder ind og stjæler. Versus det der med at have en skat i himlen, hvor der er ikke noget, der kan komme og tage skatten fra os. Så det er ikke fordi, der er noget galt med det, vi har her på jorden. Det er bare det, at vi kan miste det. Og så siger han, det som er igen en afgørende sætning i det her, eller sådan et koncept, det er, der hvor din skat er, der vil også dit hjerte være. Jesus siger, at hvis du binder dit hjerte til noget her på jorden, som går i stykker, og noget du kan miste, så har du bundet dit hjerte til noget, som du kan med naturlighed, det tror jeg, du godt ved dybt inden, så har du bundet dit hjerte, din identitet, din karriere, din succes, dit selvværd. Du har bygget din fremtid, dit selvbillede og dit selvværd på noget, som kan smuldre. Det handler ikke om beløbet på din konto. Det handler om, hvad er det, du bygger dit liv på, din tryghed på? Hvad er det, din sikkerhed er bygget på? Er det noget, der kan ødelægges, eller er det noget, der holder for evigt? Er det noget, du selv skal kæmpe for at bygge op og holde ved lige, eller er det noget, du får givet? Jeg tror, vi genkender det alle sammen. Jeg genkender det. Hvis bare jeg var så dygtig, så ville jeg vide, at jeg var virkelig værdifuld. Hvis bare jeg var så rig, så kunne jeg vide, at jeg var tryg, så behøvede jeg ikke at bekymre mig for noget. Hvis bare den og den kunne lide mig, så vidste jeg, at jeg var noget værd. Hvis bare mine børn, de opfører sig pænt og smukke og pæne og aldrig siger noget grimt, så ved jeg, at jeg er lykkedes som forældre, eller som far. Det er ikke kun penge, det her det handler om. Det handler om alt det, som giver os en følelse af, at vi har værdi, og der er mening med, at vi er her. Fælles for det hele, det er, at det er ting, som vi bygger op. Det er noget, som vi har. Det er noget, der kan blive taget fra os. Det er noget, som er skrøbeligt, ligesom vi selv er skrøbelige. Og det er noget, hvor vi bliver centrum for vores eget liv. Det er farligt, at vores liv drejer sig ind om sig selv. Og vi bliver bange, fordi vi mærker, at det er farligt. Vi bliver bange for at miste det, vi har selv. Sker der to ting? Der sker to ting. Når du bliver centrum i dit eget liv, og du står i fare for at miste det, hvis ikke du selv sørger for det hele tiden, så bliver du centrum i et liv, hvor der ikke egentlig er plads til andre. Den rige mand så ikke Lazarus, bogstaveligt talt. Manden lå lige uden for hans dør, men han gik forbi. Hver gang han gik ind, hver gang han gik ud af sin dør, så gik han forbi, men Lazarus var usynlig for ham. Det er først senere, da han får brug for hjælp, at han opdager Lazarus. Når din egen sikkerhed, når dit eget selvværd, når spørgsmålet, om du er god nok, fylder alt, så fylder du selv alt i dit eget liv. Og så får du ikke øje på de andres behov, og du får ikke øje på, hvordan du kan være til gavn for andre, eller hvordan andre kan være til gavn for dig. Måske ikke på andre måder, end hvordan du kan udnytte dem. Og dernæst, du finder ikke fred, fordi du ved inderst inde godt, at den her fred, den er en, som du kun har på lånt tid. Det er ikke sikkert, du er rig nok. Det er ikke sikkert, du er god nok. Der kommer en ny, en stærkere, en hurtigere, en bedre, en klogere end dig. Smukkere, whatever. Det er ikke sikkert, at dine børn altid vil lykkes. Og hvad gør du så? Hvis dit selvværd, hvis din plads her i livet, hvis din værdi som menneske, hvis den du er afhænger af, hvor godt du præsterer på en eller anden parameter, hvor meget du tjener, hvor god du er, så kan du egentlig aldrig rigtig falde til ro. Så må du altid anstrenge dig. Du kan ikke være sikker på, at du har gjort nok, opnået nok og været nok. Der er altid en stemme inde i dit hoved og inde i dit hjerte, der vil sige, er jeg nok? Er jeg okay? Hvad hvis nu jeg mister? Hvad hvis nu jeg taber? Hvad hvis nu det bliver taget fra mig? Hvad hvis nu de andre opdager, at jeg ikke er så fantastisk? Hvad hvis nu de andre opdager, at det her det bare var en overflade, og jeg faktisk er virkelig uinteressant, og ikke særlig sjov at være sammen med? Det dybeste spørgsmål her, det bliver, er det okay, at jeg er her? Har jeg værdi? Bare sådan, som jeg er. Og hvis svaret afhænger af dig selv, og din præstation, og din succes, din moral, så bliver dit liv usikkert. Der er et alternativ. Det her, det var den rige mands problem, og det ser ud til, at han havde alt. Men der var netop ikke plads til den fattige mand Lazarus. Han havde levet med det, som jeg tror, vi alle sammen lever med. Kampen om at være nok, få nok, kunne nok. Men som sagt, der er et alternativ.
Alternativet er, hvis nu din tryghed, dit selvværd, dit selvbillede, din glæde kommer fra et andet sted. Hvis alt det her bliver bygget op igennem en relation, så det er noget, der bliver givet til dig fra en, der elsker dig, noget, der fylder dig, uden at det nogensinde kan blive, uden den kilde, det kommer fra, kan løbe tør. Det kunne man sige. Hvis det kommer fra noget, som du ikke selv skal bygge op, opretholde eller fortjene, men kommer ud af en kærlighed, som aldrig dør, en uudtømmelig kærlighed til dig, og det er sådan set det, kristendommen tilbyder, at din værdi er blevet givet til dig, at din tryghed er sikker, at svaret på det dybeste spørgsmål, er det okay, at jeg er her, bliver svaret med et rungende ja, og ikke fordi du lykkes med alt det, du lykkes med. Tillykke med det. Men bare fordi du er. Du elsker bare fordi du er. Og hvis det går op for dig, så sker der noget fantastisk, både inde i dig og rundt omkring dig. Indeni, så finder du den her hvile. Hvis du lader det fylde op, så finder du roen. Det, du har skulle kæmpe for før, kan du bare tage imod. Du behøver ikke at bevise, at du er god nok, værdifuld nok. Du er elsket. Og når du bliver fyldt med det her, så åbner verden sig op, fordi så er du ikke længere nødt til at kigge ind i dig selv, så kan du kigge ud i verden omkring dig, så kan du få øje på de mennesker, der er omkring dig, og så gør du ikke kun godt mod dem for at være god nok, men så gør du godt mod dem, fordi du har masser at give af. Der er så meget godt, du kan give af, for du er blevet fyldt af det. Det kommer til dig udefra, at du kan give det. Du bliver rig af at give af det, som Gud giver til dig, og det oplever du, når du kommer ind i den der relation, der giver uendelig meget kærlighed til dig. Så kristendommen siger noget om rigdom, og noget om velstand, og noget om penge, helt sikkert. Men spørgsmålet er ikke, hvor rig du er, hvor meget står der på din bankkonto, og skal du betale formueskat i Norge? Kristendommen er ligeglad. Kristendommen spørger, hvor har du din skat? Hvor er det, du har din sikkerhed, din identitet, dit selvværd? Hvad er det, du bygger dit liv på? Er det at have så og så meget, kunne så og så meget, eller er det noget helt andet? Relationen. Hvad bygger du? Hvad bygger du din sikkerhed på? Eller hvad er det, du ikke kan tåle at miste, som vil rive grundlaget for dit liv væk? Er der noget, du skal have, eller kunne, eller være, for at du ved, at du er god nok? Og hvor går du hen, hvis det forsvinder? Hvis alle de her ting er ting, der afhænger af dig selv, så er du lige så meget på den, som jeg er. Så er du lige så meget på den, som alle andre mennesker er, indtil vi finder ham, der kan have hånden under os, under alle omstændigheder, og som vil tage os ind til sit hjerte. Det er en af de ting, som relationen til Gud giver. Det er fred til at være den, jeg er. Tryghed i, at jeg er god nok. Og det er en rigdom, der ikke kan blive gjort op i tal. Det handler om en lidt dybere glæde, lidt dybere tryghed. Noget, der handler om hvile. Og samtidig med, at jeg tænker, at det er noget, jeg har brug for at øve mig på at tage imod, uden at betale, så er det også noget, jeg tænker, at jeg glæder mig til at skulle øve mig på. Jeg har brug for det, sådan som jeg tænker, du har brug for det. Lidt en øvelse i at skulle give slip, for jeg plejer gerne at ville kunne vide det, og have kontrol over det. Men jeg kan lidt i skridt, og sådan lidt og hen ad vejen, give det fra mig, og bare lægge det hos ham. Det er det, der hedder bøn, og sige, okay, Gud, jeg vil gerne det her. Jeg kunne godt tænke mig, at det her, det var sådan, det var for mig. At jeg var god nok, som jeg var, og jeg håber på, at du vil give det. Det var nogle af de tanker, jeg fik, efter jeg havde holdt prædikenen i søndags. Det var nogle af de refleksioner, som jeg gerne vil dele. Hvis du godt kunne lide dem, så skriv en kommentar nedenunder. Og hvis du synes, at der var noget andet, du skulle have sagt, så skriv det også. Men husk lige at abonnere, så kan du høre med næste gang, når jeg reflekterer over søndagens prædiketekst mandagen efter. Vi ses.